Hej. Hos Life Career har vi konstateret, at det vi ofte skal hjælpe vores kunder med, det er at få skabt en rød tråd i deres jobsøgningsproces, og dermed få en bedre sammenhæng i deres jobsøgning, indtil det gode job det er der. Jeg vil her give dig 9 stærke tips til, hvordan at du får scoret jobbet. For at du kommer godt i gang, skal du skabe et overblik over, hvad det er, du er bedst til. Alle jobs handler jo i bund og grund om at udføre en række helt konkrete arbejdsopgaver. Og de opgaver, du har løst i dine tidligere jobs eller fået gennem din uddannelse, er dine jobrelaterede erfaringer. Og dem skal du tydeligt have dokumenteret i dit CV, så de fremgår fuldkommen klart for en ny arbejdsgiver. Arbejdsgiveren skal på et øjeblik kunne danne sig indtryk af, hvor det er, at netop du er eksperten. Nu skal du spørge dig selv om, hvilke opgaver du bedst kan lide at arbejde med, og hvilke arbejdsopgaver du bedst synes afspejler dine interesser og din stærkside. Overvej så, hvilke funktioner og arbejdstitler det kan betyde. Men pas på, titler bruges i flæng ude i erhvervslivet, og du kan nemt havne i en forkert bås, hvis du bliver alt for konkret i din valg af titler. Næste skridt er, at du skal vurdere inden for hvilken radius omkring din bopæl du søger job. Radius' størrelse handler jo om, hvor lang tid du dagligt vil bruge til og fra jobbet. Og det handler også om, hvilken transportform du benytter dig af. Skal du bruge cykel, har du nok en radius. Og bruger du offentlig transport, så har du nok en anden. Og har du bil til rådighed, så har du helt sikkert den tredje. Du skal i den forbindelse også huske, at en fremtidig arbejdsgiver også tænker på din daglige transporttid. Og arbejdsgiveren vil meget ofte begynde at blive en smule forbeholden omkring dit kandidatur, når de skønner, at din daglige transporttid overskrider omkring 45 minutter hver vej. Nu skal du så til at vurdere, hvilke interessante virksomheder, der findes inden for den radius, du har valgt at søge job indenfor. Du kan bruge de offentlige databaser, som findes på nettet, f.eks. Krak. Her kan du søge på geografiske hovedområder og på brancher. På Krak kan du helt sikkert finde mange virksomheder, som er interessante for dig. De digitale medier, særligt LinkedIn, er blevet overordentligt vigtigt for din jobsøgning. I knap halvdelen af alle jobbesættelser har LinkedIn i dag haft betydning for, hvordan virksomhed og den nyansatte har fundet hinanden. For dig handler det om at have en velformuleret profil med en informativ headline. Det handler også om at skabe mange forbindelser fra de mange netværk, som du færdes i, både fagligt og i dit privatliv. Så handler det om at komme i gang med jobsøgningsarbejdet. Jobsøgning i dag er ikke bare at svare på de jobannoncer, som findes på de forskellige jobdatabaser på nettet. Langt under 50% af samtlige jobbesættelser sker via et jobopslag, og flere end 50% sker med udgangspunkt i netværket. Det er ikke alene dit personlige netværk, der er vigtigt. Det er i høj grad også dit netværk, som skal i spil. Og her spiller digitale platforme som LinkedIn en meget stor rolle. En kort velformuleret ansøgning er selvfølgelig stadig en del af dit materiale. Ansøgningen er i dag mere et målrettet følgebrev til dit CV, og det skal fokusere på de relevante erfaringer, du har fra tidligere jobs eller uddannelse, som du kan bruge i et kommende job hos en ny arbejdsgiver. Når du skal til jobsamtale, skal du forberede dig på 4 hovedområder. Lav en kort, relevant præsentation af dig selv. Hvilke gode eksempler har du fra tidligere jobs, som du kan bruge i et nyt job? Hvilke spørgsmål kan du stille, som viser, at netop det her job er dit ønskejob? Og slutteligt, hvilke kritiske spørgsmål kan du ellers få, og hvad er din svar på dem? Et gammelt ordsprog siger, lykken står den kække bi. Hos Life Career har vi omformuleret det gamle ordsprog til, lykken står den flittige bi. Hvis du laver en aktivitetsugeplan, hvor du bruger 3-4 timer dagligt på jobsøgningsaktiviteter, og din plan inkluderer både anvendelsen af PC, telefon og personlige netværksmøder som værktøjer, så kommer du i job. Hos Life Career mener vi, at der er job til alle. Men der er ikke job til alle på den samme tid. Men har du gjort dit arbejde med at dokumentere dine kompetencer og tidlige resultater? Og ved du, hvad du vil,
hvorhen. Så er resten handling og vilje til at nå målet. Selvfølgelig krydret med en smule held. Kontakt os, hvis du vil vide mere.